Hej, jeg hedder Rasmus, og jeg er her for at fortælle dig, hvordan lagerværdien i din fødevarevirksomhed kan være din bedste ven, når du skal optimere din forretning. Sagen er den, at rigtig mange fødevarevirksomheder kender ikke værdien af deres lager nøjagtigt nok til at kunne sige, hvor og hvornår de tjener penge. Og det forstår vi godt, for man kan rigtig hurtigt miste overblikket over alle de informationer, der skal til for at kunne beregne en korrekt lagerværdi. Lad mig vise et eksempel. Her har vi 4 appelsiner, men dem leger vi lige af varerne i, eller nogle varer i din fødevarevirksomhed. Det kan være råvarer, færdigvarer, mellemvarer. Det er ikke så vigtigt. Varerne kommer på lager i en bestemt rækkefølge. Først den ene appelsin, så den næste appelsin, tredje appelsin, og til sidst den fjerde appelsin. For at kunne sige noget om, hvorvidt du tjener penge på appelsin 1, 2, 3 eller 4, så er du nødt til at kende værdien, altså kostprisen på den enkelte appelsin. Kostprisen er også det, der samlet set giver lagerværdien i din fødevarevirksomhed. Det lyder måske alt sammen meget simpelt, men det er det bare ikke i praksis. Det er sådan, at der findes det her meget kendte lagerværdisætningsprincip, der hedder FIFO. Det betyder first in, first out, eller på dansk, først ind, først ud. Og det betyder i al sin enkelhed, at lige meget om du har brugt appelsin 2 eller 3 i din produktion, så er det altid værdien af den første appelsin, der kom på lager, som bruges til beregningen af kostprisen på din færdigvare. Med FIFO kender du værdien af dit lager på et overordnet plan, og det kan være rigtig fint. Men det har sine mangler i forhold til at kunne gå tilbage og optimere på din forretning. I Tracezilla, der holder vi styr på sporbarheden, og det vil sige, at vi ved altid nøjagtigt, hvilken appelsin, der i sidste ende ender ude hos kunden. Den viden bruger vi også, når vi skal beregne kostprisen på den færdige vare, og deraf lagerværdien. Det vil sige, her har vi 2 leverandører, leverandør A og leverandør B. Du kan jo eksempelvis gå tilbage og se, om den højere kostpris på en færdig vare skyldes, at du har købt varerne fra leverandør A i stedet for leverandør B. Den viden kan du bruge til at gå tilbage og optimere din forretning. Det kunne eksempelvis være, at du skulle til at købe flere appelsiner fra leverandør B, eller at du skulle tage en snak med leverandør A. I Tracezilla hjælper vi dig med nemt og enkelt at holde styr på din lagerværdi, så du kan bruge den viden til at optimere din forretning og din indtjening. Tracezilla er lavet specielt til fødevarevirksomheder. Derfor beregner vi også lagerværdien på en måde, så du kan bruge den til at optimere din forretning. Vil du gerne vide, hvad Tracezilla kan gøre lige præcis for din fødevarevirksomhed, både hvad angår beregning af lagerværdi, men også alt det andet, der skal til for at drive en sund fødevareforretning, så book en fremvisning i dag, så er du godt i gang.